Familie 100. Det gør man bare ikke. Ikke. Ej, det er usøgt det der. Det var godt. Fuck dem. Det er med sexy til. Ja. Og det kom et eller andet. Okay, så vent lige. Det var fint også. Hey. Mål, og med den succes, det danske landshold har haft, er der og så pege på et svensk mål som EM. Ja, til dimension, ikke? Så er vi på igen. Yep, buddy. Vi sidder og spiser. Yeah.